Nu har vi været her i flere uger. Vi har sendt fra hver eneste stat. Vi har snakket med køer, der murer, og næsten mødt den ene kandidat. Vi har talt med en masse vælgere, interviewet 8.000 mand. Nu er der ikke mere at fortælle, så nu interviewer vi sgu bare hinanden. Vi vil have mere. Obama, giv os mere. Obama, bare lidt mere. Obama, vi vil ikke hjem til Søren Pind. Der larmer mødrene, der rammer virkeligheden, den er alt for slem. Vi har stået og virket alvorligt, analyseret hvem der løb med den sejr. Men det eneste vi ikke turde sige er, at det hele er bare noget vi leger. Vi aner ikke hvad vi snakker om her. Vi render bare rundt i lykkerus, mens vi står og leger rigtige voksne oppe på en tag foran Det Hvide Hus. Vi vil have mere. Obama, giv os mere. Obama, bare lidt mere. Obama, vi vil ikke hjem til feminist. Madammer, hvis der styringer, der skræmmer virkeligheden, den er alt for slem. Vi vil have mere. Obama, lækre med, der krammer bare lidt mere. Obama, vi vil ikke hjem. Vi vil have mere. Obama, giv os mere. Obama, virkeligheden, den er alt for slem. Lækker med, der kommer bare lidt mere. Obama, vi vil ikke hjem. Vi vil have mere. Obama, giv os mere. Obama, han er sikkert også kæmpe. Goddag, det er Kim. Jeg kom fra TV-avisen. Ej, Kim! For fanden, Kim! Hvad?